ikke sjovt. Helt ærligt. Prøv at sige noget i mikrofonen. Jamen, jeg vil meget gerne snart introducere jer. Så gør det. Ja. Jeg tror, vi er næsten klar. Det der var første del af installationen, hvor unge støjmusikere sætter deres udstyr op. Nej. Jeg vil gerne sige, at vi gerne vil have lov til nu at fremføre et lydeksperiment eller et lydmur. Jeg vil starte med at advare om, at der vil være meget høje lyde. Så hold på jeres parrykker, skru ned for høreapparaterne og skru gebisset fast, fordi at, det bliver ikke helt som og nu er der en hyldetone allerede, det viser, det indikerer, hvad der går i gang. Jeg har taget med mig tre unge talentfulde musikere helt ude. Det er Arthur Kalander på guitar. Og så er det Søren Nørkamp Bak. Og Jens Monrad Barat. Og disse tre fantastiske unge mænd, udover at de har frydet mit øje, hver gang jeg har arbejdet sammen med dem, så har de faktisk hjulpet mig med at lave nogle lydlige figurer til den installation, der står nede i den gamle foyer over i hjørnet, helt i mørke, som hedder Ditto. Og det vi gør nu her, det er, at vi opfører en live-version af lydbilen i Ditto-installationen. Og mit navn er Yong, Gullach.
animals fighting. Thank you.
Thank you.
er jo sådan, det er den, at vi bliver hørt, og så jeg vil ikke have en, jeg vil det, for vi er for sent. Okay. Så vi er ikke dem, vi skal i koncertsalen, for så der står det. Der står det i koncertsalen. Men går det? Vi får det brugt på. Der står på programmet, vi er i koncertsalen. Der står på programmet. Og man lavede bare kæmpe videnskab. Det er ikke bare noget med, at nu er de færdige, og så går Rune Pærgaard på, og så går jeg på. Ja. Og så går armen på. Ja. Ja. Ja, kom bare, jeg tror jeg var.